Ikke bare fastholdelse, ikke bare akquisition, men begge dele i et hug. Og med et ROI på 3.500% som resultat. Hvordan gør man det? Et fitnesscenter med ledig kapacitet har en gave, og den kan gives videre til potentielle kunder gratis træning i en begrænset periode. Det koster nærmest ingenting for virksomheden, men værdien for modtageren er stor. Værdien bliver endnu større, hvis det ikke er centret, der giver, men en af dine venner. Det styrker også den sociale dimension og belønner eksisterende medlemmer for gode træningsvaner. Konceptet er enkelt. Giv medlemmerne mulighed for at forære 14 dages gratis træning til vennerne hver gang de er nede at træne. Sørg for at få prøvemedlemmerne til at blive faste medlemmer. 55.000 medlemmer fik tilbuddet. Hver gang du træner, får du ret til at give 14 dages gratis træning til en ven. Der blev fulgt op med et intensivt e-mailforløb til prøvemedlemmerne og sluttet af med at konvertere ved hjælp af et lille tilbud. Vi lader tallene tale for sig selv. Og det bedste er måske, at det næsten intet kostede.